Goddag til vores egen lille videoindfølgning her. Nå. Dun. Det er Dun det her. Og det er Dun. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Okay. Wow, bog. Tror ikke, det virkelig passer. Det her, det bliver holdt i den lille grønne skudvogn, det bliver holdt gevisklinik. Nej. Og må da prøve. Ding dong. Ja, goddag. Det er Gordons gevisklinik. Hvad kan jeg hjælpe med? Ja, det er morgen. Mig og bog. Vi hørte det her hos dig, man kan få det der sidste nye klapringebis. Kan det passe? Er det rigtigt? Ja, det er det. Hvor stor skal de være? Jamen, det skal bare være sådan, at min mand han kan få hans pik ind i min mund. For mig men 2 minutter. Skal jeg op det? Men 2 minutter. Jeg kan ikke se en skid på det her pels. Men 2 minutter uden at komme. Ej, vi starter. Jamen, det stikker jeg ikke. Jamen, nej. Jamen, det skal bare være sådan, at min mand han kan holde til at have sin pik i munden på mig mere end på 2 minutter uden at komme. Har du nogen erfaring omkring det? Nej, det har jeg aldrig kunne, far. Hverken i munden eller i akut. Men det har nok noget at gøre med. Det er nok noget at gøre med, at min pik ikke er så stor. Så det skal jo ikke... Det skal jo ikke så langt op. Nej. Nå. Jamen, så sagde jeg tak skal du have. Vi ses på tilbud på gelé lige ved Føtex. Idiot.